Digitaliseringen har revolutioneret jobsøgning og åbnet døre, der for år siden var lukket. Med platforme som LinkedIn, AI-værktøjer og nem adgang til research, så har jobsøgende i dag flere muligheder end nogensinde før. Men hvis du ikke udnytter de her muligheder, de her digitale strategier, jamen så risikerer du at sakke bagud. Så i den her episode, der ser vi på, hvordan du kan kombinere de nyeste digitale værktøjer med klassiske strategier som netværk og uopfordret opkald, så du får mest muligt ud af begge verdener og holder dig foran dine jobsøgende konkurrenter. Lyder det ikke meget fint? Jeg synes, det var en god indledning på dagens afsnit. Ja, og velkommen til. Det var Lars' røst, der var der, og velkommen til os, Daniel. Tak for det. Ja, tak for det. Og lad os bare hoppe direkte ud i det. Lars, jeg kunne godt tænke mig at spørge dig, hvordan finder man balancen mellem digitale og analog jobsøgningsstrategier, så man ikke overser de her muligheder, der er? Altså, skal vi ikke bare sige, at det er virkelig, virkelig svært? Fordi nummer 1, så skal vi starte med at danne os et overblik over, hvad for nogle muligheder og strategier, der er derude. Og det i sig selv kan godt være svært. Hvad for nogle elektroniske hjælpemidler har vi? Altså, nu kan vi sige, at vi sidder i en virksomhed, som egentlig samarbejder med rigtig mange institutioner ude i Danmark. Jobcenter, A-kasser og uddannelsesinstitutioner. Og vi har jo en hel palette af digitale værktøjer. Så det kan blandt være, hvor man kan få hjælp. Jeg er et system til at lave ansøgninger, eller til at bygge en CV i. Og det gør bare, at det står knivskarpt. Det kan også godt være, at man kan bruge AI som et delelement i at skrive en ansøgning, så den bliver målrettet, eller et CV. Det kan også godt være, at man skal ind og så arbejde med nogle andre digitale værktøjer, som kan hjælpe en undervejs. Men alting er noget, hvor det er, man opbygger nogle delelementer, og så samler det. Og der kan vi måske sige analogt, men du samler det selv, så man bygger delelementer. Og nu har jeg helt glemt spørgsmålet igen, men der fik vi snakket ud af en tangent. Ja, men sådan går det jo nogle gange. Jamen, det er, hvordan finder man den her balance mellem de her både de mange digitale muligheder, der er, men også de mere analog. Altså, hvor mener du, man skal sætte ind? Eller hvordan finder man den balance, som definerer, hvor man skal sætte ind? Hvordan man finder balancen, det er bare svært, og det bliver meget personligt og individuelt. Men man skal bare fokusere på, at der skal være en balance, fordi det er netop ikke noget, du render ud af kun én retning, og lader det digitale lave alt for dig. Fordi så kommer du ikke i kontakt med nogen. Og den her kontakt, for eksempel via netværk eller direkte opkald til nogen, den kan være helt ekstremt vigtig, og kan være med til, at du får noget viden også. Fordi hvis ikke du får noget viden selv, hvis du tror, du ved alt selv i samarbejde med for eksempel AI, så tror jeg, det går galt derude. Så man skal se som den her buffet af muligheder, der er, hvor man prøver det ene og mærker, hvordan smager det, og hvis det ikke smager så godt, så prøver at gå videre til det andet, og måske lave en kombi, tage forskellige ting på tallerkenen, eller er det et dårligt billede? Altså, det er et dårligt billede, men det er trods alt rimelig godt formuleret. Jeg gjorde, hvad jeg kunne. Men jo, det skal vi ikke bare holde os ved det billede, det er fint. Jo, buffeten. Buffeten, ja. Godt. Jeg vil godt tage arbejdsgivers perspektiv på det, og så sige, at hvis der er folk, der henvender sig til en virksomhed for at søge et job, så er det jo for mig som arbejdsgiver ligegyldigt, om de har fået hjælp af det ene digitale værktøj eller det andet digitale værktøj til ligesom at udforme CV, ansøgning, for at formulere sig, har de lavet et billede med AI, et profilbillede der, eller har de taget det selv med mobilen, eller har de hyret en fotograf? Det er sådan set ligegyldigt. Så jeg er enig med dig, Lars. Der er en masse forskellige digitale værktøjer, man kan benytte, og man skal finde det, der passer til en. Men det, der jo dybest set interesserer en arbejdsgiver, det er jo, hvem er personen bagved. Ja. Så alle de ting, man kan gøre for at bruge digitale hjælpemidler til at få et job, det er jo noget, der skal åbne døren til personen, der sidder og skal ansætte. Så det er jo ikke et digitalt værktøj, der skal ansættes af en digital rekrutteringskonsulent eller leder. Det er jo menneskerne bagved. Så jeg tror bare, man skal huske den. Det er derfor, kombinationen er så vigtig, fordi det er ikke to digitale ting, der skal snakke sammen. Det er to mennesker, der skal snakke sammen. Så det er bare mere, som arbejdsgiver kan man jo også implementere nogle digitale værktøjer til at screen CV'er, eller nogle digitale værktøjer, der filtrerer, så man får kun de kandidater, der har nogle bestemte kompetencer eller erfaring osv. Men dybest set så handler det om, at jobsøgeren og arbejdsgiveren skal snakke sammen. Og det er jo analogt.
Det kan vi ikke digitalisere, synes jeg ikke. Og man kan heller ikke, det nytter heller ikke noget at så overpræstere i ansøgning eller CV, fordi det kan jo ende med, at man bare har et job for en ganske kort periode, og så har man ikke et job længere. Ja, og hvis man sætter en digital proces til alt, altså der skal formidle det, man kan på bedst mulig måde som jobsøger, så har den jo nok en tendens til at gøre det en lille smule overdrevet. Kan du følge mig? Ja, men også, hvor det er jo vigtigt, at man har den analoge sund fornuft og tankegang med ind i det. Selvom vi er i en digital tidsalder, hvor det er godt at bruge alle de her værktøjer, så er jeg meget enig med dig i balance. AI-værktøjer er jo også bygget op på en måde, hvorpå det er, at de gerne vil please en lidt. Altså, de vil nødigt komme til at så skrive noget negativt om en. Og det er også derfor, at den der kritiske sans på det, som et AI-værktøj eventuelt producerer, den skal man have selv. For man skal kunne genkende sig selv i det billede, det er, at den forsøger at lave en. Og der er bremser der, Lars, fordi det kommer vi nemlig til, det her med AI, og hvordan man ligesom skal bruge det i selve, jobsøgningsproces. Men så har vi ligesom gjort det klar her fra start af, det kommer lige lidt. Hvad holdningen er til at bruge AI i sin jobsøgning. Men Daniel, vi var jo inde og tale lidt LinkedIn i den sidste episode, og nu bruger vi bremsede du ham lidt? Det gjorde jeg, fordi nu skal vi altså tage... Der skal også være fyldt til den her episode, jo, så jeg er jo nødt til lige at bremse der. Så nu folder vi lige lidt mere ud. Jeg har glædet mig så meget, jeg har taget LinkedIn-suit på. Ja, det er LinkedIn-farverne i dag, faktisk, fordi jeg tænkte, nu skal den have. Det har vi da faktisk alle sammen. Ja, det er faktisk farverne. Hvis man lige ser med her på videosiden. Jeg synes, jeg rammer den bedst, men det er så, hvad jeg er. Ja. Den får du. Du er direktøren. Du betaler regningerne og lønnen. Nej. Godt. Jamen, hvordan bruger man LinkedIn til at researche og tage på kontakt på en måde, som ligesom fremmer ens jobsøgningsproces? Fordi jeg tænker også, der ligger også noget i den profil, man ligesom har, hvis den er kedelig at komme ind på. Så hvordan takler man LinkedIn som en rookie? Det er så sindssygt spændende emne, Jacob. Specielt hvis man sidder som jobsøger og ikke har beskæftiget sig med LinkedIn som et jobsøgningsværktøj. Men man kun ser LinkedIn som sådan et sted, hvor man kan bygge netværk og kommentere og like osv. Og det er jo fint, og det kan LinkedIn hjælpe med. Men LinkedIn som et jobsøgningsværktøj, det er simpelthen revolutionerende inden for jobsøgningsbranchen og det med at skulle søge job. Sådan efter at have holdt utallige oplæg for dimittenter og jobsøgende og ledige osv., så kan man sådan se, at der er sådan en aha-oplevelse, når folk de ligesom får præsenteret nogle helt simple ting, du egentlig kan bruge LinkedIn til, bare ved at ændre det perspektiv, man har på det. Normalt så tænker folk, at jeg skal bruge LinkedIn til at connecte med folk og bygge netværk. Men når du sidder og søger job, så kan du bruge det på mange andre måder, som gør, at du virkelig får noget viden, som kan virkelig gavnligt i din jobsøgning. Ja. Så hvor starter man? Jamen, jeg kan give dig et eksempel. Hvis du for eksempel gerne vil søge job, så er min anbefaling jo altid, at du skal søge de opslåede stillinger, der er. Du kan for eksempel gå på forskellige jobportaler og se efter dem. Det er fint at gøre, men du er også nødt til at gøre noget aktivt selv, og der kan LinkedIn komme på banen. Du kan gå ind på LinkedIn i søgefeltet, jamen, så vil man normalt skrive navnet på en person, man kender, men du kan også skrive stillingsbetegnelsen på den chef, du skal i kontakt med, hvis du søger job. Hvis du nu, lad os tage et eksempel, du er marketingmedarbejder. Jamen, hvem vil typisk være den chef, der skal ansætte dig? Det er nok marketingchefen. Så kan du skrive marketingchef eller marketingmanager i søgefeltet på LinkedIn, og så kan du lige klikke ind og så sige, nu filtrerer jeg ned på, at det er personer, jeg gerne vil have fat i, og det er inden for en geografi, for eksempel Sjælland eller Midtjylland, eller hvad det nu er. Og bum, så kommer der måske 300 personer frem, som har marketing manager som jobtitel i deres profil. Så du får serveret på et sølvfad navnene, kontaktinformationerne, mulighed for at connecte med, lad os nu sige, 300 marketing managers, altså rundt omkring i lige præcis det geografiske område, du måske gerne vil have job i. Og det er da genialt. Det kunne man altså ikke for 20 år siden, fordi der var ikke noget, der hed LinkedIn, og der blev det ikke brugt på den måde her. Men i dag så har stort set alle, som er i beskæftigelse og så videre, de har jo en LinkedIn-profil og benytter det aktivt, så du kan altså finde frem til folk, der er relevante. Og jeg vil gerne lige komme der med, at næsten alle har en LinkedIn-profil.
Der er virkelig, virkelig mange, der har en LinkedIn-profil derude. Og det gælder faktisk for nogle mange jobtyper, som man tænker, det er ikke business. Men altså lærere og pædagoger og smede og svejser og tømrere, der er rigtig mange, der har profiler derude. Og nu er det ikke en reklame for LinkedIn, men det er bare det, der er det naturlige samlingssted for folk, der gerne vil noget erhvervsmæssigt set. Og det er bare, det skal man bare sætte sig, altså, det er bare sådan, det er. Det er ikke noget, vi kan ændre på. Facebook, hvad det her angår, har ikke særlig stor værdi længere. Så jeg vil bare sige, at der er mange, der er derude, og det er mange forskellige typer. Så ja, og jeg er glad for, at du også nævner nogle forskellige jobtyper, for det er jo ikke kun det private. Det er da også en skrøne, vil jeg sige. Ja. Men der er jo ikke nogen offentlige ledere eller offentlige institutioner, der er på LinkedIn. Der er masser. Der er rigtig mange. Ja, der er jo faktisk, altså nogle gange har de jo folk, der er ansat kun til det også, altså i kommunikation så med at være aktiv der. Så nogle af vores samarbejdspartnere inden for det offentlige, vi leverer jo digitale platforme med jobsøgningsværktøjer til mange kommuner, og de er jo mange af dem sindssygt gode på LinkedIn også, til at komme ud med gode råd. Meget aktive. Ja. Må jeg komme bare lige med to, hvis jeg gør det meget kort? Jamen, det må du gerne. Fordi, hvad kunne man med at gøre på LinkedIn? Altså i søgefeltet, det der søgefelt, det er genialt. Det skal man bare lege lidt med, hvis du sidder og lytter i dag. Prøv at gå ind og skrive noget af det søgefelt, og så se, hvad der kan komme frem af brugbare oplysninger. Du vil altid have et enderesultat, hvor du finder nogle personer, som er relevante for din jobsøgning. Du kan også skrive stillingsbetegnelser på dem, som du gerne vil ind og have et lignende job som. Så den jobtitel, jobtype, som du egentlig søger efter, prøv at gå ind og skriv det i søgefeltet på LinkedIn, og igen afgræns til det personer, det gør man i filtret, afgræns til personer, og så geografisk beliggenhed. Så får du alle de personer, der har det job, som du gerne vil ind og have, så du ser, hvor de er ansat henne. Og så er min tese, det er, at hvis en virksomhed har ansat en person med den type job, som du gerne vil have, så kunne det jo være, at de store manglede nogen. Eller det kunne jo være, at her den 31. så var der en, der sagde op, og så var der en plads til dig. Ja. Så det giver igen nogle muligheder, så du får åbnet sådan et perspektiv af, hvor kan jeg søge job hen. Og den sidste, som jeg fik 2 i også. Jo. Den sidste, det er til folk med international baggrund. Altså, dem plejer jeg tit at sige til. Du har i hvert fald én ting, som mange andre danske medarbejdere eller jobsøgningskonkurrenter ikke har. Det er, at du har et andet modersmål. Og der er jo masser af danske virksomheder, som lever af eksport og samarbejde og har produktion i udlandet osv., og der er jo typisk nogle opgaver, som vil kunne løses bedre, hvis man har noget kulturel forståelse eller snakker det lokale sprog, fordi vi lever af eksport og så videre i Danmark. Så det, der er egentlig her, det er, hvis du vil finde steder, hvor virksomheder har ansat nogen med din nationale baggrund, så kan du gå ind på LinkedIn i søgefeltet, og så skriver du dit sprog. Jeg var ude på en uddannelsesinstitution for ikke så lang tid siden, så lavede jeg samme øvelse, det var en masse internationale studerende. Så siger jeg, just try to write Hungarian, fordi så skriver du ligesom ungarsk. Og når du så skriver Hungarian, så får du alle dem fra Ungarn på LinkedIn begrænset til det geografiske område frem i Midtjylland for eksempel, der arbejder og som har ungarske rødder. Og så kan du ligesom finde ud af, hvem har ansat nogen med samme baggrund. Du kan tage fat i dem, og så sige, hey, jeg kan se, at du arbejder i en virksomhed her, kunne du gå åbne døren for mig? Så var der en nede bag det lokale, der rakte hånden op, og så sagde han, Hungarian people never help each other. så sagde jeg, okay, det står for egen regning. Men jeg vil faktisk gerne komme med et andet lille råd, som rækker ind i LinkedIn, og det har noget at gøre med, at her der vi taler omkring nogen, der har nogle titler af et eller andet. Og noget af det, som måske den faglærte gruppe eller andre derude, de sådan lidt tænker på, hvad skal jeg bruge det til? Fordi at jeg kender alle virksomheder her i området, i forhold til, hvor jeg kan arbejde henne. Hvis nu man gerne vil ind og så prøve at søge lidt mere geografisk, hvor det er. Det kan være, at man er i en situation, hvor man ikke kan rejse så langt, så man kan ikke køre i en time på arbejde. Men så kan man også godt bruge LinkedIn ved at så gå ind og så finde virksomheder, som man ved ligger i lokalområdet. Og der ved man bare, at der er et virksomhedsnavn, og der er en facade, når man kører forbi virksomheden. Du ved ikke, hvad der er inde bagved. Men hvis du går ind på LinkedIn, så kan man måske se, hvilke medarbejdere der er i den virksomhed, og så finde lidt ud af, hvad for nogle typer ansatte er der i bund og grund af en virksomhed. Og det vil sige, at du kan blive klogere på,
noget viden omkring den virksomhed, om det måske er et sted, man skal søge hen, hvor man så er villig til at så gradbøje de ting, man gerne vil arbejde med, for måske at finde et job, der er tæt på. Ja. Så LinkedIn kan levere en hel masse viden og oplysninger, som man kan bruge ret lavpraktisk. Ja. Og nu tænker jeg ligesom, som er derude, vi begynder at dykke dybere ned i det. Jeg ved godt, det er jer, der skal lyde som eksperter, men jeg kommer altså også lige med en, som jeg ikke synes, I har nævnt, og det er, at hvis du inviterer folk ind på din profil, så sørg lige for, at det måske er lidt spændende. At der ikke, at felterne ikke er, altså behandle ligesom, tænker jeg, som et CV, altså der vil du også gerne se så skarp ud som overhovedet muligt. Det tænker jeg også, man skal gøre med sin profil, så hvis man har connectet med den her marketing manager fra Midtfyn, der taler ungarsk, som du var inde på før, så kan han jo lige gå ind og sige, okay, det ser faktisk meget spændende. Okay, han har arbejdet med det der. Så der er også noget med at gøre profilen spændende. Der tror du ret, Jacob, men det er nok, der Lars og mig nok lidt farvet af, at vi tænker, det er sådan, det er selvfølgeligheden. Altså, hvis man er jobsøgende, så gør man jo, hvad man kan for hele tiden at appellere til en arbejdsgiver, men det er ikke bare selv sagt. Så du har faktisk ret i, at det er meget vigtigt, lige inden man begynder at lave al aktivitet på LinkedIn, så skal man lige have en god afsenderprofil. Ja. Fordi ellers så kan man gøre rigtig meget, som ikke gavner så meget. Ja. Jamen, perfekt. Jamen, lad os bevæge os videre, og Lars, i den her, nu har vi talt meget om LinkedIn, og hvordan den fylder i den her digitale jobansøgningsproces, men der er jo også det, som virkede for år tilbage, som stadig virker den dag i dag, forestiller jeg mig. Det kan du så skyde min tese ned, hvis det ikke gør. Men hvad er det uopfordrede opkald og e-mail stadig kan bidrage med i den her digitale verden? Jeg tror, jeg vil prøve at holde mig til den uopfordrede kontakt helt generelt set, og de facetter, der er i den. Der er analyser, der peger på, at der er noget, der virker, der er noget, der ikke virker så godt. Men man skal nok måske mærke selv efter, hvordan man har det bedst med at gøre. Så det vil sige, hvis man gerne vil arbejde med den uopfordrede, så det at så sende en e-mail, det kan være et ganske udmærket redskab. Man skal bare måske være opmærksom på, at man skal sende rigtig mange e-mails. Og det er fordi, at e-mails, de dumper ind blandt mange andre e-mails. Og man er som arbejdsgiver ikke forpligtet til at så henvendes eller vende tilbage på en uopfordret ansøgning. Udover det, så kan man også godt gøre det, at man ringer til virksomheder. Det er bestemt noget, som jeg vil anbefale, og det er noget, jeg også selv vil have det rigtig godt med. Andre, de vil ikke have det så godt med det. Men det der med at så lave den uopfordrede kontakt, det kan altså virke rigtig godt for nogen, og for andre, der kan virke lidt mindre godt. Men som arbejdsgiver kan det bare være meget svært og så sidde og være ikke begejstret, hvis der er nogen, der ringer og er begejstret umiddelbart for ens virksomhed. Man skal selvfølgelig ramme det rigtige niveau. Det er noget, der ikke noget, man ringer til direktøren. Man skal finde det niveau i virksomheden, som man gerne vil have fat på, og som er den, der umiddelbart, kan man sige, kan være med til at træffe nogle beslutninger, men ikke nødvendigvis den øverste ledelse. Og så plejer jeg at sige i den sammenhæng nogle gange, og jeg ved ikke, om min chef hvordan han har det med det. Jeg siger, prøv at undgå HR-afdelingerne. Og det er fordi, at de er typisk sådan en stopklods på, at de har et system, de pakker tingene ind i. Så få fat på en funktionsleder af en eller anden art. Generaliserer du lidt nu? Lidt. Jamen, der er jo noget i det, at HR, de kører deres processer, de vil gerne lave et opslag, så folk henvender sig på det, og hvis der er nogen, der henvender sig uopfordret, så kan de så bare uploade deres CV i databasen, fordi så interrupter man deres space på en eller anden måde, og det er jo søde, rare mennesker, men jeg tror da, at det er godt ligesom at gå efter den leder, der er i afdelingen. Ja. Jeg vil have det, hvis det var mig. Jeg er heldigvis ikke, jobsøger. Men den dag, jeg bliver det, sikkert på et eller andet tidspunkt. Man skal aldrig sige aldrig. Den dag, jeg bliver det, jeg vil have det så træls med at sidde og ringe ud til en. Fordi jeg ved ikke, hvad personen sidder og laver. Forstyrrer jeg? Fanger jeg dem på et dårligt tidspunkt, der kommer til at faktisk mindske mine muligheder for at få jobbet hos dem, hvis man lige ringer, hvor der lige er blevet truffet en træls beslutning, eller vedkommende har lige fyret, så er man jo man synes, det hele er lidt træls, og så ringer der en og forstyrrer på den måde der. Så hvis man lige skulle komme med 1 til 3 ting, man sådan lige, hvad kan man spørge om, hvad kan man sige, altså hvad vil du råde os til, der ikke synes, det er det fedeste i hele verden, at sige og spørge om? Ja, altså lad os lige prøve at starte lige lidt før, da du bare ringer. Så skulle du sige til dig selv, det er faktisk okay, at jeg ringer. Fordi du spørger ind til, om du forstyrrer. Og det kan godt være, at du forstyrrer, og de så siger, at du må ringe på et andet tidspunkt. Men det er jo bare en gylden mulighed til at så sige,
kan vi så aftale, at jeg ringer fredag formiddag. Ha' respekt for dem, du ringer til, og deres tid. Det er dig, der forstyrrer dem. Kom til sagen. Sørg for, at du har et pitch, sådan det er, at du har noget, at du kan aflevere til dem, som de forholdsvis hurtigt kan tage stilling til, når du er i røret. Det er dig, der følger op. Det vil sige, hvis ikke de har tiden, så kan du eventuelt sige, så vil jeg forbeholde mig retten til at måske lige sende dig et CV. Så du skal ikke være bange for at ringe, du skal ikke have det dårligt med det, fordi det er en del af det, at man har en virksomhed, og man har nogen, der er interesseret i en. Og hvis ikke de har interesse i, at der er nogen, der engang vil kontakte dem derude, så kunne det være, at de ikke skulle have en virksomhed. Jamen, det er måske også mig, der er lidt sortsæt ud, fordi på det her jobmarked, som vi opererer på i dag, så er der jo stor mangel i mange industrier på medarbejdere, så hvis nogen viser interesse, så bekræfter det jo også virksomheden i, okay, den branding, vi har lavet. Jamen, du har en hånd op nu skal jeg nødt til lige sige noget. Det, som det er, at det giver at ringe til en funktionsleder, det er, at det giver ham eller hende nogle muligheder til at sammensætte et team. Det, som der sker, hvis du nogle gange kontakter HR-afdelingen eller en øverste chef, det er, at vi har ikke umiddelbart mangel på dig. Vi mangler ikke sådan en som dig. Men funktionsledere sidder med alle de praktiske opgaver, der skal løses, og kan måske tænke det ind ved, at man så flytter lidt rundt i organisationen. Så det, at du har en dialog, hvor der du kommer med noget, og du tilbyder, det giver den funktionsleder en mulighed for at så få ting til at passe sammen. Så det er derfor, du skal gøre det. Jamen, jeg vil i al beskedenhed bare lige trække tilbage på emnet. og så sige, vi snakker jo om, hvilke jobsøgningsstrategier det virker i en digital tidsalder. Ja. Og jeg er enig med dig, Lars. Det kan sagtens virke det der. Det gør det også stadigvæk, fordi det er jo, som jeg sagde før, human to human. Det er mennesker, der snakker sammen med mennesker. Men lad os nu også bare være ærlige og så sige, den kan altså være rigtig hård. Jeg vil ikke sidde og sætte tal på, hvor mange e-mails man modtager fra medarbejdere, kunder, leverandører osv., når man sidder i en lederposition. Det er mange. Så mailen kan altså godt drukne. Så jeg vil sige, brug da nogle af de digitale værktøjer, der er til rådighed. Og nu, fordi jeg har jakken på i dag, LinkedIn for eksempel. Jamen, det, når du først er connected med nogen, eller du lige tager en måned gratis på premium, eller hvad du gør, så kan du altså skrive til de her ledere på deres LinkedIn. Og det, jeg har selv fået job, da jeg var en del yngre end jeg er nu, og knap så meget erfaring. Der skrev jeg, og faktisk, Lars, jeg skrev faktisk til den øverste direktør i et konsulenthus, og så skrev jeg, det her, det er det, jeg kan. 3 punkter. Jeg kan arbejde i de afdelinger, så nævnte jeg dem, der var i regionen. Kan du bruge en som mig? Og så skrev han, tirsdag aften, 23.00, hvor jeg sådan tænker, det var ikke lige mellem 8 og 16, du ved. Men det var om aftenen, og så skrev, ved du hvad, mød mig i Aalborg på fredag kl. 8, så tager vi et snak, og lørdag, der var jeg ansat. Det kan altså godt lade sig gøre, det er endda en del år siden, men brug LinkedIn også her. Og der er sikkert også andre digitale måder at gøre det på, men det er i hvert fald en mulighed. Jamen, jeg vil i hvert fald sige, som en, der også bruger beskedssystemet meget, ikke lige til jobsøgning, men beskedssystemet hos en leder i en virksomhed er væsentligt mere tom end en mail indbakke, så det er meget nemmere at få fat på dem der. Plus at du med din profil så også viser dit CV i gåseøjne på den måde. Du kan ikke, der er jeg jo enig med Lars, altså man bliver lidt smiret af, at der er nogen, der viser engagement og motivation for ens virksomhed, så man kan ikke lade være med. Nej. Det kan man simpelthen ikke, det er uundgåeligt. Ja. Man klikker ind på den her profil, for lige at se, hvem er det her, der har kontaktet. Men der er også bare mange, der rigtig gerne vil hjælpe. Ja, altså, absolut. Man kender ikke hinanden, og så er der en, der rækker en hånd ud, og det i sig selv, det gør, man måske bare gerne vil hjælpe. Godt. Vi har lige et sidste punkt, inden vi når til en skarp fra Lars, og det er jo, as we speak her, vi optager i slutningen af 2024, så har ChatGPT 2-årsdag. Kæmpe tillykke til ChatGPT. Yes. Jeg skal lige have skrevet tillykke. Jeg plejer om en, fordi den dag, at de overtager sig. Nej, men ChatGPT fylder i hvert fald 2 år, og det har jo virkelig også, kan man se i jobsøgningsprocessen, vendt op og ned. Hele den her AI-bølge, der er skyllet ind over os de seneste par år, har jo virkelig gjort både meget og skidt for jobsøgerne derude. Men Lars, kan du måske lige prøve at tage os igennem, hvordan kan AI-værktøjer hjælpe os med at optimere CV, ansøgninger og forberede os på et jobinterview? Jamen altså,
AI'en derude kan rigtig, rigtig meget, og den kan producere og levere noget viden, og den kan være med til at producere noget indhold til det, som du skal have produceret. Det kan være altså ansøgning, eller det kan være CV. Og man kan sige, bare udviklingen fra et år siden og så frem til nu, der er der sket rigtig, rigtig meget. Og så der foregår også nogle ting derude, hvor det er, at det er lidt svært for arbejdsgivere og arbejdstagere, eller ledige eller jobsøgende. Hvad er det, og hvordan skal man bruge det? Fordi der er også nogen, der begynder sådan i, at jamen, hvis nu alle bare kan lave noget rigtig, rigtig hurtigt, altså i løbet af 20 sekunder, har jobansøgningen så overhovedet sin værdi? Og det vil sige, ja, det har den faktisk. CV'et har også sin værdi stadigvæk, og sin berettigelse. Men man skal ikke lade, AI'en lave alt arbejde for en. Den skal være en hjælpende hånd. Den skal være en, der giver nogle delelementer, som man kan bruge i de her ansøgningsmaterialer, som man udarbejder. Det kan også godt være i selve samtaleforberedelsen, at man måske skal blive lidt klogere på, hvad for nogle spørgsmål man kan stille, hvordan det er, eller hvad for nogle spørgsmål, der måske kommer fra arbejdsgiver af. Så det handler om at stille den nogle gode spørgsmål, og få en god dialog med den GPT, der er derude, eller AI. For jeg ikke glemmer noget, Daniel. Er der noget her, du supplerer i? Fordi vi har jo lavet nogle videoer omkring det her. Ja, vi har jo faktisk lavet en digital løsning. Ja. Altså, vi har en AI-platform, som hjælper jobsøgere, som vi har ude og køre ved jobcenter og A-kasser rundt omkring i landet. Og man kan sige, den hjælper jobsøgerne, og jeg tror, det er det, der er hovedessensen her. Ja. Den laver ikke den færdige løsning, så det er bare lige at trykke på knappen, og så ryger den ud, og så får du jobbet. Det skal man ikke. Man skal bruge det som et værktøj til at blive mere effektiv som jobsøger. Så når vi som rådgiver i branchen typisk siger, at det nytter ikke, du bare søger de 2 job, som du skal for at få dagpenge, eksempelvis. Ja. Du skal søge flere job, og gerne uopfordret tage kontakt til netværker og virksomheder. Jamen, så kan det jo være noget af en byrde at putte på folks skuldre, hvor at AI kan være med til at gøre det hurtigere. Og jeg vil også sige, lidt sjovere at være jobsøger, hvis man bruger de her værktøjer. Og jeg synes, vi ser, at vores feedback er, at jamen, det er ikke bestemt til en særlig målgruppe, der kan håndtere det. Vi har hele spektret. De unge, de tager det hurtigt til, så de er vant til at bruge det i andre sammenhæng. Seniorerne, når de først, og nu snakker man om dem, som om de er sådan nogle gamle dinosaurer, det er det jo ikke, vel, Lars? Nej, men lige så snart man runder 50 i beskæftigelsesland, som er det magiske punkt, så bliver man jo omtalt seniorer, og det er egentlig måske lidt selvforstærkende i forhold til de problematikker, der er på det område. Men lad os lade den være. De bruger det jo i vildskab også, fordi de får fundet ud af, der hvor det var svært lige at formulere profilteksten i CV'et, jamen hvis jeg så lige taster ind, hvad jeg har arbejdet med de sidste 20 år, jamen så kommer den faktisk med nogle gode forslag og nogle gode formuleringer, som jeg kan bruge. Og det er jo det, generativ AI kan. Altså den kan generere gode forslag, som du kan bruge, som er en hjælp for dig. Det er dumt ikke at bruge det. Ja, det er dumt ikke at bruge det. Jeg synes, man skal bruge det, men man skal ikke gøre det, man beder den om at så producere en gennemgående ansøgning eller et gennemgående CV i en omgang, fordi man skal ind og arbejde med delelementer. Så. Ja, og det er meget enig med dig i. Jeg tror, at man skal se AI som så lidt før internettet og efter internettet. På samme måde, så er der jo, det har mange andre også sagt, men så er der før AI og efter AI. Der er bare så mange muligheder nu. Så tror jeg også bare, man skal huske på, at selvom tingene går hurtigt, så går det jo ikke så hurtigt. Altså, der er jo mange, som der tror, at virksomhederne, de så bare har en AI-robot til at læse alt ansøgningsmaterialet, og så bliver man valgt ud fra det. Det har jeg læst flere ting om og hørt noget her på det sidste om, at det er jo ikke sådan. Altså, det er der næsten ingen virksomheder, der gør. Det er stadigvæk personer, der sidder og screener de her ting, så man skal huske, det er personer, man kommunikerer med. Brug de digitale værktøjer, men det er personer. Men det er jo ikke så længe siden, at det var en dansk iværksætter over USA. Han flår lidt i flæsket på de her AI-ansøgninger, som han har fået. Han sagde, at han har modtaget et vist antal 1000 ansøgninger, og han kunne skrotte over 90% af dem, sagde han. Fordi at, der kommer et spørgsmål til det, fordi at de simpelthen var, altså det var nærmest det samme, der stod, og han kunne tydeligt se, at det her, det var skrevet af en AI-model. Så mit spørgsmål til jer, det er, hvordan holder man sig sådan autentisk og personlig, og viser, at man er et menneske,
når man samtidig bruger de her digitale AI-værktøjer? Jamen det gør du ved at så få hjælp af AI'en til at producere noget indhold, som du måske eksempelvis så trækker ud af AI'en, og så begynder at læse kritisk på, og måske begynder at omformulere nogle ting, fordi det er vigtigt, at du er med deri. Det er ikke vigtigt, at der kommer en pleaser-tekst til en virksomhed, eller en tekst, som er så blødt formuleret, at det nærmest driver ned ad vejen med... superlativer. Ja, altså, det er jo ikke dig. Nu kan man sige sådan, at afhængig af, hvad ens baggrund er, og hvad det er, man kommer fra, så ville det jo lyde enormt forkert, hvis nu det var, at man i et meget praktisk fag fik lavet en ansøgning på 2 sider, fordi at det var en AI, der syntes, det var en god idé, og den gerne vil inkludere alt. Nej, så skal vi ind, og så skal jeg fra. Vel, så bliver det ikke dig. Så man skal have den hjælpen til at lave noget, og måske finde nogle formuleringer, som man ikke selv lige var kommet på, men som faktisk giver god mening. Og så skal man trække noget fra, eller tilpasse det personligt. Ellers er det ikke dit alligevel. Perfekt. Det jeg hører jer sige er, at det er stadigvæk en menneskelig interaktion, selvom vi lever i en digital tidsalder, det her med at gå fra jobsøger til at få et job hos en arbejdsgiver. Der sker stadigvæk en menneskelig interaktion bag det, så man skal ligesom bare bruge de her digitale værktøjer til at styrke sin position, eksempelvis på LinkedIn, bruge AI til at gøre den her jobsøgningsproces nemmere, at du ikke behøves at eksempelvis opfinde en dyb tallerken, hver gang du skal skrive en ansøgning. I skyder mig bare ned, hvis jeg fuldstændig opsummerer helt. Det lyder godt indtil videre. Det lyder godt indtil videre. Ja, umiddelbart. Ja, det lyder godt. Og så har det stadigvæk en berettigelse, hører jeg, og lave lidt uopfordret kontakt, eventuelt ved at ringe eller skrive mail, eller eventuelt på LinkedIn, som vi også lige var inde på. Kombinere de 2 ting. Altså, hvorfor ikke sende en e-mail, og hvis ikke der er svar, jamen, så skriv en besked via LinkedIn. Altså, hvis ikke der kommer svar via LinkedIn, jamen, hvorfor ikke ringe til dem så? Altså, benyt nu både og, i stedet for enten eller. Brug også AI'en til at hjælpe dig med at få lavet dit personlige pitch. Altså din elevatortale, sådan at du hurtigt og kort kan få fortalt, hvem det er, du er, hvad det er, du kan, og hvad det er, du gerne vil. Og jeg sidder lige med en ting at brænde ind, for du vil gerne give den over til Lars nu, så han kan få den skarpe, er det ikke jeg er det? faktisk også klar, hvis det er. Men jeg har bare en ting, jeg lige har lyst til at så sige, og det, nu tager jeg igen lige sådan en arbejdsgiverperspektiv ind på det, til de lyttere, som der egentlig sidder og tænker, det er fedt med de her digitale værktøjer, og der er masser af muligheder osv. Men husk på det digitale spor. Og det siger jeg, fordi der er jo ikke mange arbejdsgivere i dag, som der skal til at ansætte nogen, som de tager ind til samtale, som ikke har været inde og tjekke både Facebook og LinkedIn og googlet dit navn. Det tror jeg også lige er vigtigt at så sige. Det er ikke fordi, det skal være sådan en moralsk opsang, nu skal alle bare være ens og kedelige, det er ikke det. Men man skal bare lige tænke over i en digital tidsalder, og også med de her digitale jobsøgningsstrategier, at man er faktisk digital i dag. Samtidig med, at man er analog, så er man også digital. Så det er ikke nødvendigvis ligegyldigt, hvilket coverbillede du har på din Facebook-profil, eller hvilket signal du laver med de opslag, du laver på LinkedIn, når du begynder at bruge det. Det sætter et spor, og det giver et indtryk hos arbejdsgiveren, og et godt førstehåndsindtryk, det har du altså kun én gang til at gøre. Så det, jeg hørte dig sige, det er at få slettet de billeder fra Crazy Daisy i starttierne. Jamen jeg ved ikke, hvor mange du har der, Jacob, men hvis ikke du er jobsøgende, så kan du være ligeglad. Ja, det er det. Altså, hvis ikke du skal have andet, så... Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Jeg vil bare appellere til, at man lige tænker over, hvad for et signal sender man, når man i sin ansøgning via AI-genereret tekst skriver, at man er det ene og det andet og tredje og det fjerde, og så går man som arbejdsgiver ind og kigger en profil, og så får man lidt andet billeder af den her revisor-trainee, end det, der var skrevet i ansøgningsteksten. Ja. Men skal vi komme til det? Ja, jeg tror, det er ved at være tid. Den skarpe fra Lars, hvor vi ligesom får sendt det her konkrete, praktiske råd eller tips og tricks videre til dem, der sidder og lytter med derude. Ja. Og hvad er det den her gang, Lars, i forhold til at være jobsøger i en digital tidsalder? Ja, jamen altså, hvis vi sådan skal prøve sådan at runde den lidt af her, så kan man sige, det er sindssygt vigtigt, at du fokuserer på dig selv, også selv når du bruger teknologi. Den her kombination af nogle digitale og nogle analoge metoder, det kan øge dine chancer. Altså kombinationen kan det, for at så lande drømmejobbet. Og husk nu, hvis du bruger AI, så brug det med en kritisk sans. Det er et værktøj, ikke en løsning. Du slipper heller ikke selv for at gøre arbejdet. AI'en, den skal styrke din indsats,
ikke erstatte den. Og så er der også det der med, der er nogle reklamer, der kører på Facebook og alle mulige steder, hvor det sådan der med, du kan lave en ansøgning med AI på 20 sekunder. Det er ikke seriøst. Altså undskyld mig, det virker ikke. Og så den sidste ting, Daniel, husk LinkedIn. Ja tak. Ja tak. Jamen, perfekt. Og i forhold til, at du siger, at man ikke får lavet en jobansøgning på 20 sekunder, så er det, man ender som de der, Jamen, så ender du de 90%, hvor der ikke får noget job. Ja, lige præcis, fordi de ligner alle andre. Ja. Så har man i hvert fald ikke lavet både og. Nej, det har man i hvert fald ikke. Arbejdet, kan man sige. Nej. Så hold det menneskelige stadig fast i en digital udviklende tidsalder. Det er stadigvæk vigtigt. Er det ikke en pointe, vi tager med for den her episode? Det er enormt vigtigt. Synes jeg. Ja. Og husk LinkedIn. Ja. Så fik du også den med igen. Ja, tak. Ja. Tusind tak til jer begge to, Ja, og tak. tusind tak til lytterne derude for at lytte med.